Hej, jeg hedder Liselotte Lindsø, og jeg er din praksisforsker de her to dage, vi skal have sammen. Og jeg står mellem Ebeltoft og Odden. Jeg har været til bestyrelsesmøde. Det handlede om, at de laver bilvaske, altså nogle pop-up bilvaske, som bruger meget, meget lidt vand og er meget, meget grønne. Og der er det så, at man kan bruge en fremtidsforsker til at sige, jamen måske handler det ikke mere om, hvor mange biler vi får, men hvis vi får elbiler og folk har dem i laderen derhjemme, skal vi stå overhovedet på en benzintank i fremtiden? Og hvor meget kommer vi overhovedet til at køre, hvis vi synes, vi er fremme, når vi sidder foran vores skærm derhjemme og fået hybrid living oven på en pandemi? Jeg glæder mig sindssygt meget over, at du også er interesseret i fremtiden. Og den første dag skal vi være hos Christian Hornslet. Han er kunstner og bruger meget trends til at lade sig inspirere til sine kunstværker og provokationer. Så har vi på dag 1 også Laura Reddington, som er politisk kommentator og arbejder også rigtig meget med trends og har brugt det både som rådgiver for Helle Thorning, men også i det hele taget i forhold til at navigere i, hvad der bliver vigtigt. Jeg tror, han blev årets bedste aviser sidste år og var god til at forudsige, hvad der kom til at ske. Han tog også fejl i gang med. Men det er de to gæstetaler, og så skal I rigtig meget på banen. Vi skal som sagt være hos Christian Hornslet. Og derfor så bliver det noget med noget takeaway. Jeg sender jer et link til Joe and the Juice og Oreo, tror jeg det hedder, dem med Pokeballs, som I selv vælge. Og så sørger jeg for, at det hele er klar til jer. På dag 2, der skal vi være inde i Linnégade Klub, hvor der også er mulighed for trendspotting over i torvhallerne og sådan nogle ting. Men ja, det er de to steder, vi skal være, og husk at have en lidt løs bagkant om fredagen, fordi der er fredagsdrinks begge fredage. Den sidste, der skal vi fejre med bobler og et certifikat, og første fredag, så er det bare for at være gået i gang og komme tilbage til sommerferien. Så der er et par opgaver, som vi lige skal læse nedenfor. Det er ikke skal-opgaver, men det er rigtig rart, at I lige har gjort jer et par tanker. Det, jeg godt kunne tænke mig, det er, inden vi ses, du lige skriver et par linjer til mig om områder, du er særlig interesseret i. Det er bare meget rart for mig i forhold til lige at tune mig ind på jer. Glæder mig til at hilse på dig. Jeg er der fra klokken 7:30, så kom i god tid og tag en kop kaffe, og der vil være en croissant, og så går vi i gang. Vi ses hos Christian Hornslet på fredag. Hej!